velkommen til den her video. I dag har jeg Alberte med. Hej. Og vi skal lave... Alberte, vil du fortælle, hvad vi skal lave? Ja, vi skal lave sådan en vatter i min mund, men det er kun Sofie, som har fundet til mig. Ja, og det er 5 ting. Så jeg synes bare, vi skal begynde. Er vi tilbage? Nå, Alberte, er du klar? Jeg vælger nummer 1. Nå, okay. Nej, jeg vælger nummer 4. Nummer 4, den er her. Åbn munden. Åbn munden. Vent, jeg skal lige vide, er det en ske eller hvad? Nej, det er ikke en ske. Er det noget, jeg skal tage en bid af? Ja, men den kommer hele vejen ind. Er det en oliven? Mhm. Vindru. Ja. Jeg er bange for, at der er en oliven, for jeg kan ikke fordrage oliven. Nej, det kan jeg heller ikke, så det er sådan... Okay, er du klar? Skal det være 2, 3 Ja, eller 5? 3. 3, okay, 3. Jeg tør ikke. Det var den her. Jeg knækker lidt af til dig. Skal jeg holde med førerne? Nej, det er knækket. Er du klar? Ikke rigtigt. Er det noget, jeg skal tykke i? Ja, det er det. Åbn helt munden. Tyk. Tyk. Ost. Parmesan. Primadonna. Jeg elsker primadonna. Jo, jeg håbede, du ikke kunne lide det. Jeg elsker det. Okay. 1, 2 eller 5. Hvad for mere? Ja. Her. Jeg elsker det. Okay. 5. Okay, det blev 5'eren, og det var den her. Har du overhovedet givet mig nogle klamme ting? Ja, det får du at se. Nej. Okay, er du klar? Den her skal du også tykke på. Jeg tør ikke. Åbn munden. Jo. Du. Er det noget, man godt kan spise? Ja. Er du sikker? Ja. Og det er ikke skimmelsvamp. Nej, det lover jeg. Det er ikke skimmelost. Nej, det lover jeg. Det har vi ikke engang. Åbn munden helt. Helt, Alberte. Tyk. Tyk den. Det er sådan, som rigtig skulle være varmt, men nu er det koldt. Kan du gætte, hvad det er? Nej. Det er en frossen pomfrit. Jeg kan godt lide frosne pomfritter. Okay. Ja, jeg tager 2. 2. Og det var den her. Jeg kunne godt mærke, at den skulle have været varm, men den var Ja. ikke med. Nu kommer der en ski. Okay, er du klar? Ja. Åbn munden helt. Luk. Syltetøj. Hvad for en? Hindbær. Nej. Jordbær. Ja. Og så er der jo kun den sidste tilbage. Jeg vælger 3. Det. 1. Jeg ved det godt. Jeg har bare ikke lyst. Okay, åbn munden. Åbn munden. Det er ligesom en pille, men den skal tykkes. Det er sådan en pastil. Smager den godt? Nej. Det er en sødetablet. I stedet for sukker. Du må godt tage billedet af nu. Hvad er det? En sødetablet. I stedet for sukker i sin kaffe eller te. Jeg kan ikke så godt lide den. Nej, den smager hæsligt.